Vi er rigtig glade for, at du fra august 2023 har mulighed for at læse til socialpædagog i Tønder. Under din uddannelse har du mulighed for at komme i praktik mange forskellige spændende steder hos os. Det kan være inden for psykiatriområdet, misbrugområdet, det er også senhjerneskade, det er handicap, og det er både inden for voksen, børn og ungeområdet. Vi sørger selvfølgelig for at tage rigtig godt imod dig, og vi sørger også for, at du får en masse spændende viden med i din bagage til din nye uddannelse. Jeg har valgt den socialt speciale retning i forhold til uddannelsen, fordi at jeg er faldet for det her med at kunne gøre en forskel for udsatte mennesker. Det var egentlig ikke den retning, jeg sådan havde tankerne til at starte med, men fandt hurtigt ud af i min praktik, at det var her, jeg hørte til. Nu er jeg så endt her på Rosenvænget sammen med nogle fantastiske borgere, og hvor jeg kan sætte min faglighed på spil og begynde at komme frem med mine kompetencer i samarbejde med mine kollegaer og være til rådighed for borgerne, så vi formår sammen at skabe denne her følelse af mestring af eget liv, som jo selvfølgelig er at det hele handler om. Ja, her i Lærkely, der modtager vi også gerne studerende. Og vi kan tilbyde et alsidigt praktikforløb i det, vi både har et botilbud og et beskæftigelsestilbud. I beskæftigelsen der har vi et mindre landbrug og et lille savværk. Vi har nogle dyr, og vi har lidt køkkenhave og lidt drivhus. Og hele ideen er at skabe livskvalitet for den enkelte borger, og at de tillærer sig nogle yderligere kompetencer. Jeg har valgt at læse til social specialpædagog, fordi jeg godt kan lide at arbejde med mennesker. Jeg har under min uddannelse været i forskellige praktikker, men fandt så ud af, at det var med udsatte borgere, jeg gerne ville have med at gøre. Og det har jeg gjort, fordi jeg synes, det er spændende, det med, at man kan være med til at udvikle mennesker, og man kan være med til at opretholde de færdigheder, de allerede har. Her i Nordre Børnehave, i specialafdelingen, har vi også en praktikplads, og vi har en gruppe børn med, hvor det er 9 børn, og det er fra 0 til 6 år. Vi er en del af et stort hus, hvor det er både småbørnsgruppe og almengruppe. Vi arbejder ud fra den styrkede pædagogiske læreplan, og vores tankegang er anerkendende og inkluderende. Og som studerende, så vil du få en praktikvejleder, som vil guide dig og støtte dig under forløbet, hvor du er her. I den første tid vil du få en vejleder, som er meget tæt på dig, og efterhånden så vil du få mere og mere frie rammer til at gøre noget, som du har lyst til at arbejde med i praktikken. Og du får nogle skønne børn og forældre, så det kan du glæde dig rigtig meget til. Når du er færdig med uddannelse som socialpædagog, er der mange fede jobmuligheder hos os. Og du har også mulighed for, sammen med os, at tilrettelægge dit arbejdsliv, alt efter hvor du er henne i livet. Og det være sig i forhold til arbejdstider og i forhold til de opgaver, du brænder allermest for.